Hun drikker vin. Hun drikker vin. Denne vin er lavet af druer. Denne vin er lavet af druer. Disse druer er saftige. Disse druer er saftige. Denne appelsin er saftig. Denne appelsin er saftig. Hun skræller en appelsin. Hun skræller en appelsin. Hun skræller æblet. Hun skræller æblet. Dette er æblesyltetøj. Dette er æblesyltetøj. Syltetøjet er på glas. Syltetøjet er på glas. Glassene er på hylden. Glassene er på hylden. Bøgerne er på hylden. Bøgerne er på hylden.